Jo, hvad så alle sammen? Danmarks mest aktive YouTuber her. Jeg ved godt, jeg ikke har lavet noget i 2 uger. Og jeg kunne egentlig godt sige undskyld for det, ikke også? Men for det meste, I vil nok lige have en begrundelse. Men altså, jeg har bare ikke haft noget, jeg begavet at opleve. Og jeg kunne godt optage 5 musikvideoer, hvor jeg reagerer til dem lige streg. Men jeg har et liv. Så i hvert fald, vi starter ud i dagen her. Jeg har nogle ting, jeg skal nå i dag. Og jeg tænkte lige at vise jer, fordi jeg har nogle opgraderinger til noget setup, som jeg godt faktisk vil vise jer. Så derfor vælger jeg skulle lige at vlogge det. Jeg skal op på posthus senere, jeg skal hente 60 kilo pakker. Så det bliver spændende, det skal I nok se. Men jeg lige nu så holder jeg kameraet i min hånd her. Det er sådan lidt drip. Men det er fordi, i den her boks her, der regner jeg med, at der er noget nyt udstyr til min kamera. Men det er spag. Og det er ikke copyrightet fra min side af, så det er lækkert. Men lad os lige åbne den første pakke her engang. Vi skal lige, ja, bum bum. Jeg tror jeg kan sætte jer. Men det vil være mærkeligt at sætte jer oven på en anden pakke. Jeg tror faktisk det vil være. Kan man ikke have glas? Hvordan fanden gør man det her? Jeg burde egentlig bare tage min gorilla tripod. Men vi har pakken her. Det første vi har her, det er en Manfrotto. Det er sådan en tripod man kan have det på. Den skulle være lidt bedre end en normal gorilla tripod. Den kan ikke vendes på så mange måder, mener jeg. Og så har jeg sådan en ekstra her. Jeg bestilte nemlig 2. Jeg bestilte den her, og så bestilte jeg den her. Jeg vidste ikke helt hvilken en jeg skulle vælge, så jeg bare valgte at tage begge, tror jeg. Fordi jeg har nemlig også bestilt nyt kamera, så jeg har en til begge nu. Så det var mere derfor jeg tænkte det. Jeg ved ikke lige umiddelbart hvor meget bedre den er end en normal tripod. Men det kan være jeg skal prøve den her lidt senere, fordi den er lidt mindre i forhold til den her. Jamen det var så det første, og jeg tænker ikke lige at jeg gider pakke den her ud. Det andet jeg har her, det er en ny lens. Og det er ikke til det her kamera faktisk. Sådan der. Yes. Den er også meget hurtigt indstillet end en normal tripod. Jeg har en pakke her, og det er en linse. Ikke til det her kamera, så tænker jeg nok, jamen Jackstall, du har jo ikke andre kamera. Jo, det har jeg, fordi jeg bestilte min gamle Sony hjem igen, fordi hold kæft mand, det savner jeg godt nok. Samt jeg har fået sådan en, jeg ved ikke om I kan se det om bagved, men jeg har fået sådan en lampe der, hvor det her kamera det ikke helt passer, så jeg tænkte mig. Og så brugte det her til vlogging, og så har jeg tænkt mig at bruge sådan det andet til sådan nogle videoer, når man skal sidde stille, fordi jeg synes godt nok autofokus, det er godt nok mærkeligt det her kamera, jeg ved ikke helt hvorfor. Sådan er det bare. Hvad fuck er der med det her? Men den kan jeg også bruge på min livestream, så det er jo pisse fedt, fordi jeg har nemlig et kamera til livestream også. Og det bruger samme mounting. Det bliver godt nok helt videre over det her. Forresten, det her det er ikke den 50k sub special jeg snakker om. Jeg snakker nemlig om 50k sub special, men det er ikke den her, fordi det er det bare ikke. Det er sådan godt nok en hyggevlog, men det var sådan mere med det andet emne. Bum. Så har vi den her, 35mm. Det er en 1,8, så den er bare perfekt til Instagram. Så husk lige at follow den, der er link til den nede i beskrivelsen. Hvis vi lige prøver at få logget ind her engang. Kamera lige her, som der kan smide den på. Så jeg tænker faktisk, at vi prøver det, fordi så kan vi lige se ind i OBS, hvordan det fungerer. Fordi jeg har den plan om at bruge det på livestream. Problemet var bare lidt. Nu står kameraet for tæt på, så hvis det gør det, så ser det fucking mærkeligt ud. Så lad os lige åbne op her engang og se svinet. Drengerøv. Fæv. Drenge. Jeg skal også støvsuge i dag, det er fucking lort. Hvis vi lige tænder kameraet her engang også. How it looks. Kan I bare se, der er fucking stor kamera. Så hvis vi lige prøver, og så kan vi tage den her linse af. Nej, det er nok ikke så klogt, mens den er tændt. Jeg har prøvet at gøre det, mens den er tændt. Problemet er bare, at den også er foldet ud, den der linse. Det er nok ikke så smart. Kapper den her af. Så er der ikke nogen linse på. Bum. Okay, så det ser jo voldelig lækkert ud. Jeg ved ikke, om I sådan rigtig sådan kan få en fornemmelse af det, hvis jeg nu lige sådan stiller mig her. Der er rimelig meget blø på, ikke også? Men fuck, den er zoomet langt ind. Så jeg har lidt en plan om, at jeg skal enten at stille den sådan om bag her, eller så skal jeg stille den om bag der. Eller så skal den være sådan mega langt væk, fordi det der, det fungerer ikke. Der er den sgu lidt for tæt på, må jeg sige. Der er den sgu lidt for tæt på, endda her er den for tæt på, så det skal godt være, at jeg bare skal køre med den gamle, og så køre med den her lens på den nye. Men det finder vi sgu ud af, det finder vi sgu ud af. Det jeg skal nu, tror jeg, det er, at jeg skal over i Spar. Kan det passe? Ja, jeg tror ikke, jeg har med her. Jeg skal også bare sende en helvedes masse pakker. Jeg skal lige have min lille søster, hun gider med, fordi jeg skal fandme bruge en hånd, fordi 60 kilo. Det er fandme møg. Lisa. Vil du hjælpe til med noget? Ja, hvad skal du hente? Vil du bare hente nogle pakker? Hvad skal du bare hente pakker? Ja, vil du med? Skal du med? Ja. Vil du med på vlog, Hans? Ja. Skal du hente nogle pakker? Er du klar, Lise? Ja! Åh, begejstring. Så. Jeg er nødt til at låse hus af med, alt står der. Der er så meget, ja. Vi skal ned og have en 60 kilo pakker. Det er sådan, ved du hvad det er, Lise? Nej, jeg fandt ikke, du har købt. Det er sodavand. 60 kilo. Very nice. Thank you.
Sådan ser 60 kilo sodavand ud i kasser. Fucking tung. Så min lille søster var sgu lige så nice, at så bare lige køre op med vognen for mig. Så vi fik nemlig lov til at låne vognen dernede. Pisflink. Så nu skal jeg lige op en gang. Så. Altså, det bliver næsten ligesom at være gæks det her. Jeg kommer til at flytte ud på landet, jeg kommer til at have et par hunde, selvom man kun har en. Get on my level, faggot. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går dernede, når jeg skal hen til hoveddøren. Nice. Der var 1 kasse. Der var 2 kasse. Der var 3 kasse. Og der var 4 kasse. Så, here we. Sodavand. Pepsi Maga. Yes. Det var så grillet nok, hvis jeg bestilte sådan noget futtevand. Så. Der er sgu lidt sommersby. I spørger sikkert Jax. Og hvor fanden har du ikke bare kørt ned til grænsen hen? Jeg har ikke en bil. Jeg fik skærter lige lidt uge, for så bliver mormor sur på dig. Eller mig i hvert fald. Men ja, det kostede, jeg tror det var 60 kilo, jeg har fået leveret her, ikke også? Det kostede omkring i leveringen. Alene kostede det 160 kroner. Og det er altså lidt billigere end benzin ned til grænsen. Jeg kunne faktisk godt have bestilt mere, men så skulle, altså, det ville bare koste sådan 50 kroner mere, hvis jeg skulle lavet sådan 10 kilo mere, så det er ikke rigtig betalt. Men man kan få lavet en palle, 300 kroner eller et eller andet. Og jeg er ikke sponsoreret, gider jeg bare. Og det kunne være fucking drengerøv. Det kunne være fucking drengerøv, hvis man sponsoreret i grænsen. Men så skal jeg nok have kontakt i DF. Rolig. Do the do. Mountain Dew. Det er sat med drengerøv. Det var, vi fik leveret her. Jeg fik en kasse Dew. Fik en kasse Dew mere. Fik en kasse Pepsi. Fanta. Jeg købte Pepsi, fordi ligesom, det der sukkerfri noget, det er bare... Drej. Så har jeg en kasse Sommersby her, fordi hvis man nu sådan skal ud og dranke, så er det ikke så forfærdeligt dyrt igen. Det koster 120 for sådan en kasse her. Og sådan en bajer. Det er også sådan... Det er omkring samme pris, men altså bajer det sådan... Så har jeg noget mere sod også. 2 kasser. Så det blev erstattet med de 6 kasser Pepsi, jeg nu har drukket, som der var derinde. Men ja, de holder nok. De holder nok et par dage jo. De holder nok et par dage. Så det er voldt nice. Jeg tror, det kostede 800 kroner i alt det her. Så det er ikke helt om det var worth it, men det er meget rart at have nogle doser stående. Så indtil videre, når jeg ikke er med i Guns, og når Coca-Cola ikke gider sponsorere mig, så må man jo ligesom... Så må man nøjes jo. Så jeg drikker Pepsi indtil andet er bevist. Så ja, jeg kan bare komme i gang Coca-Cola. Okay, i teorien, så blev der egentlig ikke så meget ud af den her vlog, tror jeg. Der kan godt være, der blev til et par minutter, men der blev egentlig ikke så meget indhold. Men jeg tænkte bare, at jeg skulle lige vlogge i dag, fordi jeg har nogle ting, der kommer i posten. Jeg vil godt lige vise jer noget af det. For eksempel, jeg har fået sådan nye stativ ting her, og så har jeg fået nye linser og sådan noget. Og det var egentlig også meningen, det er fucking dumt, jeg har bestilt lidt linsen. Og det er så ikke den her lins, men linsen og kameraet, jeg bestilte. Jeg bestilte det på samme sted, jeg bestilte kameraet først. De har ikke engang sendt kameraet nu, tror jeg. Det er fucking dumt. Det er jeg købt for eBay, så... Jeg har nemlig en masse fucking kasser her og sådan noget shit. Og dem er min far ikke så glad for, at de ligger rundt, fordi... Kasser? Ja. Og jeg har lige nogle gamle kasser fra alle de Pepsi, jeg har sådan stående i skabet og sådan noget. Så jeg skal lige... Jeg tror lige, jeg skal rydde op. Og så har min far også bedt mig om at støvsuge. Og så når alt det jeg gjort, så regner jeg med at fyre op for en livestream. Så i hvert fald, jeg tror egentlig ikke, der er mere for i dagens vlog. Jeg siger tak fordi I så med. Det var fucking hyggeligt at lige tage med rundt lige noget af dagen. Jeg beklager, jeg ikke har uploadet så meget. Men jeg gider sgu ikke til at optage en masse musikvideoer. Er vi enige? Det er vi. Det kan jeg mærke. Så i hvert fald, vi ses i næste video. I er så skønne, mand. Hvor mange subs har I? Jeg skal faktisk lige tjekke, hvor mange subs jeg har. 56.000 har jeg lige rundet, mand. Hold kæft. Hold kæft. Dreng. Drengerøv, så...